igen, det er også bare så typisk Nikolaj, det der. Ja. Han gør det jo hver gang. Ja, det er hver gang. Hver gang vi er i byen, så går der et eller andet galt for ham. Men det var sjovt nok. Det var fint. Det skal jo blære sig over for alle de tøser. Ja, det virker bare ikke for ham. Forresten, apropos det der med at springe, når man er fuld og sådan noget, og komme til skade. Har du nogensinde hørt om hende, der døde dernede? Nej. Er der en pige, der er død nede i vores springcenter? Historien, den går jo sådan set på, at der gik en japansk pige her for 25 år siden, eller sådan noget, tror jeg. Det er min mor, der fortalte mig det. Har du hørt den? Nej. Det var noget med, at hun gik ned i springcenteret alene klokken 12 om aftenen. For at hygge sig, går jeg ud fra. Og så sker det tragiske, at der er en lampe, der falder i hovedet på hende. Shit. Og hun dør faktisk lige på stedet. Hold da kæft. Og man finder hende så først dagen efter. Der er nogen, der siger, at man stadigvæk kan se hende, hvis man går derned ved midnatstid. Tror du helt seriøst på det? Du tør sgu da ikke gå derned. Selvfølgelig tør jeg det, Christian. Klokken 12 i aften. Fint. Jeg skal nok gå med. Super. Så er det en aftale. Fint. Klokken 12 i aften. Det er en aftale. Super. Men så kammerat, nu er du klar til at få dit livs aften? Jeg er så tøset, dreng, mand. Jeg synes selv, at den søster. Jeg tror, den bliver dig i dag. Er du klar, eller hvad? Skal vi ikke lige strække lidt ud først? Jo, det skal der. Nå, er du klar til at springe så? Ja, det synes jeg. Jeg tror sgu ikke på dig, Christian. Nej, men nu får vi at se. Ja, det bliver spændende. Nå, lad os lige strække lidt ud først. Ja. Klokken, ja. Har du nogen mobil? Nej. Nå, jeg tror klokken er 12 om et par minutter. Ja, 5 minutter i 12 eller sådan noget. Ja. Nå, skal vi lige tage den sidste gang? Ja, der skal det. Så er vi fandme også klar. Ja. Hvad fanden laver du? Jeg tror, jeg så noget. Nå, for fanden. Det er sgu nok bare mig. Det håber jeg. Jeg var fandme lige ved at blive nervøs. Jeg tror bare, det stiger også til hovedet, det gør. Ja, jeg tror fandme, jeg tror, vi skal springe nu. Ja, lad os det. Ja. Efter dig. Ja. Det her, det kan jeg ikke være med til. Det skal jeg ikke. Lad os gå nu. Jeg har ikke lyst til at være her med. Det er klamme shit, det der. Jeg troede simpelthen ikke på det før nu. Jeg går i seng. Ja, jeg skal også. Stå nu, gider du godt lige komme op. Ja, for helvede taget, hun har taget Bo. Hvem har Bo? Hun har taget Bo, gider du godt rejse dig nu.